Hey, det er bare lidt dagens outfit. Jeg har bare taget sådan en helt normal t-shirt, en jeg fik af min mors skole, der er en HTX trøje. Det er bare sådan, ja, fuck. Så har jeg et humørbælte på, så har jeg bent på, og en mega awesome oldcap. Jeg har lånt af den mega awesome Mathias Andersen. Okay, så jeg lige lavet sådan, fordi jeg har lige været ude at shoppe. Det var sådan, fordi at der var nogen, der skulle flytte. Den der butik, jeg ville kigge, at de skulle flytte til en anden butik, og så var der sådan flyttes udsalg. Så der var noget OK billigt tøj. Og jeg skulle ikke engang huske, hvad det kostede. Her har jeg et par Jørgen Borg. Nu ser jeg. Der står i hvert fald Jørgen Borg. Det er sådan noget, dem kan nærmest bruge til alt. Svømme mig. Sådan noget ting. Der er mange. Så det. Det var også det, der flyttede ud her. Og så købte jeg et sæt, som passer sammen. Jeg købte den her skjort. Kopper skjort. Den er camouflage lomme på. Det er mærke, det er Ordinary Shine. Det er et meget fedt mærke, synes jeg. Det er ikke sådan et stort modemærke eller noget. Jeg kan bare godt lide det mærke. Så fik jeg sådan noget her, som passer til skjorten. De her blå kanter, de kommer til at se lidt lyseblå ud på videoen, kan jeg se. Men de er den samme farve som skjorten. Næsten. Ja, det er de. Det vil se her måske. Når du sammenligner dem, når du gør sådan der, så ser det lidt mere rigtig ud. Det er også fra Ordinary Shine. Shine Ordinary, så er det så. Det er også lige meget. Den er i hvert fald. Den kan jeg meget godt lide. Og så min sommerjakke, som jeg købte en til af, så jeg har til næste sommer også. Den her fra Revolution. Ja, den måtte vi give 400 eller 500 for, fordi det var fedt udsat. Ellers så plejer den at koste, jeg gav 1100 for den. Det er normal pris. Så det var alt, jeg havde for i dag. Super. Vi ses. Jeg laver snart en ny video. Hej.